Hallo og velkommen til EGM Tutorials. Ja, vi starter bare med at lave en. Du går bare ind der og trykker i stedet for at skrive der. Det har jeg altid med at gøre. Ja, men rent faktisk skal vi have her, og så tilføje alfa-kanal. Så har man alfa-kanalen, så kan man bare tage, nu er jeg ikke lige så avanceret med her. Så jeg gør bare sådan her, tegn til. Så skriver vi bogstav, og så skriver E. Kun hvis du kan gøre ligesom jeg gør. Så nok komme swash med. Jamen så har vi vores, du kan alt ting. Jeg tager Sigil Print Ball Bolt. Så kan jeg sætte sådan her, spidsen. Ja, skal så bare pænt ud sådan her. Det er ikke sådan noget, det synes jeg ikke ser så pænt. Det er bestemt, man kan også tage maling. Køb nu tager det med, jeg synes bare det ser pænest ud med. Så har vi det. Jeg har skrevet 5 farve. Jeg skal farve med, det var lige det. I stedet for at gå og male det, så de fleste vil. Nu kan man ikke se den helt deroppe. Eller, ja. Ups. Hvor er det igen? Jeg ved ikke, hvad jeg har. Der. Ja. Så har vi det. Så tager vi den der igen. Ja, en bukser. E. Fint G. Så kan man sætte det over, så bliver det ret fedt. Men det skal vi have lavet en anden. Ellers ser det ikke så hyggeligt ud. Ja. Og så tager man det ned. Så kommer der sådan, som det ligger ned. Og så nyt. Det kan også være helt tredje bogstav, men så glad er jeg sgu ikke for farve. Jeg tager det sort ud i starten. Ja, så har man det. Så kan du kan, ja. Ja. Jeg tror faktisk, jeg tænker mig at flytte den lidt fra hinanden. Så har vi E'et. Sådan der. Så igen. Så kan vi lige også igen. Det skal så ikke være i problem 50. Og så skal det være så småt. Så vi på 80. Sådan der. Og det så har vi rotate. Rotere. Og så fjerner jeg fra det. Så lige herned. Så afgrund. Der. Ja. Så det blend tool. Foreground eller XG til gennemsigtighed. Starter. Der. Så jeg holder på kontrollen, og så kan man sætte den lige. Det ser bedst ud, synes jeg. Jeg tager background.
dobbeltklikker vi lige, og så kalder man det fade, eller behøver den. Så ser vi hernede. Og så det der er sådan her. Så er det filtre, alfa til logo, ja. Så tager vi det, nu er vi inde, her skal det være. Vi tager sgu blå. Jeg har jo cuttet lidt, som I kan se. Og så har jeg lagt det over på den anden side. Så der. Det var. Så er det. Du kan fjerne baggrunden. Der er sådan en gennemsigning. Skal vi skrive? Nej. Du kan også lade være, ja. Så jeg tager det sgu bare. Og se det stadig. Det tager op her. Så er der så bare det. Det er jo på shadow. Det skal du jo ikke være. Smidt lag. Det er bare dumt. Ja, det er godt. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gør. Det er fint stadig. Tager baggrunden. Så får det lidt mere. Jeg kan godt se, at det står 12. Ja, så trykker jeg lige pause, så får I så tager jeg lige det billede hen. Kan eventuelt google billeder, om du sparer copyright på det. Så er jeg tilbage, jeg har mit lille billede. Det ja, har jeg lige her. Det. Jeg har lavet en lille marshmallow. Og så gider den ikke komme ind. Fuck nej, jeg gider den ikke mere. Det er hvad fuck er en marshmallow. Hvad så så på en fucking marshmallow? Her. Kan du indsæt. Klik her. Indsæt i. Jeg får stress af det her lort. Det kommer sgu ikke nogen marshmallow på. Det er også fint. Ja. Jeg håber, I kan lide subscribe, like and favorite. Så det her var igennem tutorials. Var det jo.